hænder har været meget tørre, de har kløet meget, de har kløet ekstremt meget, og især når jeg går i seng om aftenen, er de begyndt at klø. Og så mødte jeg dig, Lisbeth, i mit netværk, der foreslog mig at afprøve håndcremen fra NatureCell. Det var jeg noget skeptisk overfor, det må jeg jo indrømme, fordi jeg har prøvet mange ting, og nogle gange så hænger man bare fast i det, man har, og tør ikke prøve, fordi man er bange for, at det bliver værre, eller jeg var bange for, at det blev værre. Men jeg prøvede kun at bruge NatureCells håndcreme i 14 dage, og der var ret hurtigt en ændring i forhold til kløen. Og der er også kommet en ændring med tiden i tørheden i min hud. Så der er ikke så mange revner i min hud, og det klør ikke så meget, og mine hænder er heller ikke så ømskinnet over for, hvad jeg bruger dem til. Så jeg vil nok sige, at altså NatureCells håndcreme er kommet ind, og det bliver noget, jeg bliver ved med at bruge. Det har gjort en stor forskel, og jeg tænker efterhånden også, nu har jeg hørt nogle af de andre også, at jeg skal til at prøve noget i forhold til min hud i ansigtet, om det kan gøre noget der. Så jeg kan kun anbefale andre at prøve det af.